Og nu til noget helt andet. I skolerne er man begyndt at nytænke i forhold til undervisningsformer. Redaktionen har fået oplyst, at flere skoler i landet i disse dage afprøver spillet Minecraft i forbindelse med undervisningen. Spillet har været brugt i forbindelse med matematikundervisningen, men dansk har også fået gavn af den nye undervisningsform. Vi har et lille indslag om projektet. På Ørum Skole i Viborg Kommune har eleverne i de forløbende 2 uger haft mulighed for at arbejde med Minecraft i matematikundervisningen. Deres matematiklærer Stian Rasmussen introducerer her eleverne for opgaven, de skal arbejde med i de 2 næste lektioner. Der kan I se, at I skal lave en arbejdstegning og en isometrisk tegning. Isometrisk tegning, det kan vi ikke lave inde i Minecraft, fordi Minecraft har faktisk en dimension, at tingene bliver mindre, jo længere væk de er. Men vi kan godt lave de her figurer, og dem laver vi derinde, og så skal I lave en arbejdstegning. Det betyder altså, at I skal placere jer i forhold til figuren inde i Minecraft, så I står på den ene side, og I kan jo i Creative flyve op, og se den opfra og forfra. Og så tager I de 3 billeder, så har I lavet arbejdstegningen. Nej, fordi så var den jo sådan der. Dina, du skal udvide papiret. Okay, Dit papir er helt lille, sådan at den ikke kan komme ind. Sådan. Nu er det her fra oven. Ja. Nej, det kommer ikke til at passe nu. Nej, det siger jeg også, fordi at Det var rigtigt lige før. den var nemlig rigtig, fordi der skulle den grønne være derovre. Ja. Nej. Jo, fordi der skal jo være der. Siger han, det ikke rigtigt, at de der... Nej, fordi så kommer... Prøv at tænke, hvis man så står hernede, så kunne den lige så godt bare gå i en el. De skal jo være sådan der. Jamen, så tager man det bare derovre fra. Eleverne arbejder for tiden med geometri og skulle have brugt de velkendte Centicubes til at bygge figurer med. I stedet har de nu fået muligheden for at lave opgaven i Minecraft, et spil som de unge kender godt og bruger tid på i fritiden. Eleverne har også mulighed for at aflevere matematikopgaver i form af små Minecraft-film. Her ses en film, hvor eleven har skrevet opgavenummer på figurerne. På fællesskolen Hammelev Sankt Severin i Haderslev Kommune har man arbejdet med Minecraft i danskundervisningen. Her fortæller 2 elever, hvordan genren gyser kan beskrives ved hjælp af Minecraft. Vi er jo sammen med at bygge et hus, fordi, så vi kan overleve. Og så om natten, så kommer der altid sådan nogle zombier. Og alle vil prøve at dræbe os. Fordi vi vil gerne have fat i kød. Ja, vi skal undgå at blive dræbt af Herobrine igen. Ja, altså Herobrine, han er en dum miner. Ja, Som kommer igen. Og så kan han finde på at smide lava og ord og sådan noget, og få alt muligt mærkelig musik til at køre sådan lige pludselig. Sådan en uhyggelig musik. Ja. Og spille på den, og så har jeg nogle programmer, som vi kan optage med. Så vi kan optage det, altså på min skærm, så man ser hele skærmen, i stedet for at der er nogen, der filmer det på en iPad. Og så filmer det i video, og så kan jeg sende det til nogen eller sådan noget, hvis de kan. Hørte I det? Markus, hørte du det? Der var nogen, der dræbte en hund. Anna? Hvad? Hvor er du? På samme skole har man i en anden klasse haft fokus på det sociale aspekt af spillet og sat en masse multiplayer-spil op. Her fortæller 2 piger, hvad de har været i gang med. Kan måske få en indendørshave med Handyman. Vi kan lave en indendørshave, det kan vi da godt. Det laver vi. Få en indendørshave, hvad er det? Det er sådan, hvor man bygger sådan rundt om haven. Man er lige ved Måske skulle vi lave glas. Hey Marie, kan du lige komme og ordne det her op for mig? Så lidt se. Okay, og der skal være masser af piston i. Højeste frame. Hvis jeg sætter længere ned i frame. Okay, jeg har fundet ud af, at de kører bedre, når jeg sætter min frame per second ned. Et par drenge har traditionen tro været i gang med sprængstof, og her ser vi et sådan projekt, som ikke går helt efter planen. Nej, den er fucking
Nå, er det sådan en helt bane? Det er ikke en rutsjebane. Det er ikke mennesker, Okay. Jo, det er bedst. Det er fordi, det er længst. Men det kommer også højere op, så springer det også. Men det er kun de øverste. Hvad gjorde du over? Hvad for et felt er det? Kan jeg tage det med fremme? Okay, så... Når de er i luften, så bliver de usynlige for andre. Så bliver de... Så for satan, drenge. Nej! Der kan også arbejdes konstruktivt fra drengenes side. Her får vi en rundtur i et af de huse, som en af eleverne har bygget. Jeg startede med at få lidt inspiration inden for nettet af, og så var det ellers bare fri fantasi. Det tog mig en dag om at lave det, men jeg var i hvert fald også godt tilfreds med det. En dreng vælger at sætte en lavastrøm i gang inde i huset. Lukas, det gør så alt for at ødelægge det. Sådan. Dette har de andre drenge en løsning på, og ved at skifte mellem de to måder spillet kan spilles på, løser de problemet ved at fjerne ham fra spillet i det, der hedder survival Her mode. var Lukas ved at grief huset. Altså ødelægge det ved, at i kreativ, hvor man har alle tingene, så kan man springe det i luften med TNT. Jeg vil bygge en roulette. Men de nåede lige at stoppe ham og gøre ham i dødelig mode, survival, hvor man kan dø. Og så dropper de ham, og så mister han alle sine ting. Det var godt nok ærgerligt. Nej, Morten, lad ham lige leve. Lukas, kravl ned i den her. Nej, jeg er ikke dum, det er min egen Kravl ned i den, Lukas. Lukas, kom ned i den. Så skal du kravle ned i den. Og nu til noget helt andet.